Med Superliga-holdet i træningskamp mod Hvidovre her. Hvordan var det at spille med? Det var væsentligt højere tempo. Jeg kunne godt mærke, at vi kom lige fra ferie. Det var rimelig hårdt, så det var dejligt. Hvordan synes du slap fra det i dag? Det gik okay. Med en kasse og fin fodbold, så der er ikke noget at klage over. Det mål, du får lavet, hvordan vil du beskrive det? Jamen, jeg tager egentlig sådan lidt det halvdårlige træk, og så kommer forspilleren på siden af mig. Og så er det som om, der er to forspillere, der kommer i tvivl om, hvem der skal tage mig, og så lige pludselig så er jeg fri. Og så laver jeg en skudfint, og så hopper målmanden, og så kan jeg bare sparke den i tom mål. Hvad betyder det for nogle spillere som dig, der lige kommer op og er med mig omkring Superliga-holdet, at du også får de her kampe og får vist, at du også kan være med der? Det er selvfølgelig rigtig vigtigt for en. Det styrker ens selvtillid. Fældt fast op i førsteholdstruppen. Hvad er baggrunden for det? Nei, den simple grunnen at han har gjort det godt over lang tid, vist at han holder nivået både til trening og derfor så skal han være med permanent for at... Jeg er selvfølgelig rigtig, rigtig lykkelig for det. Det er noget, jeg har kæmpet for et stykke tid nu, og bevæget mig op imod, kan man sige. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Hvad er det for nogle kvaliteter, han kan bidrage med i FC København? Han er uredd, og han er hård i hodet, og med det mener jeg at han er ikke bange for noe. Når han skal gjøre hva i hvilke situasjoner. Men har Felfel måske med en mulighed. Felfel, han skal loppe den. Igen i en duel med keeperen, og så kommer den. Felfel og 1-0 til FC København. Det var Jonas Felfel, der scorer sit andet mål i turneringen her. Glimrende FC København-spil. Igen centralt. Det er Zidanes søn, Enzo Fernandez, som vi har bagt op til. Skulle være noget specielt. Det er altså ham, der smider den væk. Og så er det altså Felfel. I den form, som han viste sidste sæson, hvor han jo også var inde omkring landsholdet. Her skal vi måske også have debutantmål. Jonas Felfel, og så er der straffespark. Christoffer Poulsen halsede et halvt skridt efter hele vejen. Og blot 2 minutter, 3 minutter måske efter 1-0-målet, så kan det blive 2-0 til københavnerne. Og det er rigtig godt af Felfel, det der. Altså, de ser, hvor meget kontakt der er. Den kan vi godt forsvares. Det tror jeg helt sikkert, at vi kan. Thomas Christensen skal tage sparket fra 11-meter-pletten. Fodboldspillets største chance, kalder man det. Så ser man omsætter det mål. Det gør han sikkert. Og lige netop det der, det er jo det værste, der kunne ske for